Pippi flytter ind i Villa Villekulla. I udkanten af den lille bitte by lå en gammel forfalden have. I haven lå et gammelt hus, og i huset boede Pippi Langstrømpe. Hun var 9 år, og hun boede der helt alene. Ingen mor eller far havde hun. Og det var egentlig ganske rart, for så var der ingen, der kunne sige til hende, at hun skulle i seng, netop når hun havde det allermorsomst, og ingen, der kunne tvinge hende til at tage levertran, når hun hellere ville have bolsjer. En gang havde Pippi haft en far, som hun holdt forfærdelig meget af. Ja, hun havde naturligvis også haft en mor, men det var så længe siden, at hun slet ikke kunne huske det. Moren døde, da Pippi var en lille bitte unge, der lå i vuggen og skreg så frygteligt, at ingen kunne holde ud at være i nærheden. Pippi troede, at hendes mor nu sad oppe i himlen og kiggede ned på sin pige gennem et lille hul, og Pippi plejede at vinke op til hende og sige, "Du skal ikke være bange, jeg skal nok klare mig." Sin far havde Pippi ikke glemt. Han var søkaptajn og sejlede på de store have. Og Pippi havde sejlet med ham på en skib, lige til han engang under en storm blæste i havet og forsvandt. Men Pippi var ganske sikker på, at han en dag ville komme tilbage. Hun troede slet ikke, han var druknet. Hun var sikker på, at han var drevet i land på en ø, hvor der var fuldt af negere, og at hendes far var blevet konge over alle negerne og gik omkring med en guldkrone på hovedet dagen lang. "Min far er negerkonge. Det er minsandten ikke alle børn, der har så fin en far," plejede Pippi at sige, nok så fornøjet. "Og når min far bare får bygget sig et skib, så kommer han og henter mig, og så bliver jeg negerprinsesse. Hej hop, hvor det skal blive sjov." Hendes far havde for mange år siden købt det gamle hus, der lå der i haven. Han havde tænkt sig, at han og Pippi skulle bo der, når han blev gammel og ikke længere kunne sejle. Men så skete der jo det kedelige, at han blæste i havet, og mens Pippi ventede på, at han skulle komme tilbage, tog hun den lige vej hjem til Villa Villekulla. Det hed huset nemlig. Det stod der møbleret og i orden og ventede på hende. En dejlig sommeraften havde hun sagt farvel til alle matroserne på sin fars skib. De holdt så meget af Pippi, og Pippi holdt så meget af dem. "Farvel, drenge," sagde Pippi og kyssede hver eneste af dem på panden. "I skal ikke være bekymrede for mig. Jeg skal nok klare mig." 2 ting tog hun med sig fra skibet. En lille abe, der hed Hr. Nilsson, den havde hun fået af sin far, og en stor kuffert fuld af guldpenge. Matroserne stod ved rælingen og så efter Pippi, så længe de kunne øjne hende. Hun gik med sikre skridt uden at vende sig om, med aben på skulderen og kufferten i hånden. "Et mærkværdigt barn," sagde en af matroserne og tørrede en tåre bort, da Pippi forsvandt i det fjerne. Han havde ret. Pippi var et højst mærkværdigt barn. Det allermærkværdigste ved hende var, at hun var så stærk. Hun var så gruelig stærk, at der i hele verden ikke var én politibetjent, der var så stærk som hun. Hun kunne løfte en hel hest, hvis hun ville, og det ville hun. Hun havde selv en hest, som hun havde købt for en af sine mange guldmønter samme dag, hun kom til Villa Villekulla. Hun havde altid længtes efter at få sin egen hest, og nu boede den på verandaen, men når Pippi ville drikke sin eftermiddagskaffe der, bar hun den uden videre ned i haven. Ved siden af Villa Villekulla lå en anden have og et andet hus. I det hus boede der en far og en mor med deres 2 små børn, en dreng og en pige. Drengen hed Tommy og pigen Annika. Det var 2 meget søde, velopdragne og lydige børn. Tommy bed aldrig negle og gjorde altid, hvad hans mor bad ham om. Annika gjorde aldrig vrøvl, når hun ikke fik sin vilje, og hun var altid ren og fin i små, velstrøgne bomuldskjoler, som hun passede godt på ikke at snavse til. Tommy og Annika legede pænt med hinanden i deres have, men de havde ofte ønsket sig en legekammerat, og dengang Pippi endnu sejlede omkring på havet med sin far, stod de sommetider og hang ved stakittet og sagde til hinanden, "Hvor er det fjollet, at der ikke kan flytte nogen ind i det hus. Der skulle bo nogen, der havde børn." Den dejlige sommeraften, da Pippi for første gang trådte over tærsklen til Villa Villekulla, var Tommy og Annika ikke hjemme. De var rejst bort en uge for at besøge deres mormor. De havde derfor ingen anelse om, at der var flyttet nogen ind i nabovillaen, og da de den første dag efter hjemkomsten stod ved havelågen og kiggede ud på gaden, vidste de stadigvæk ikke, at der faktisk var en legekammerat så nær ved.
Netop som de stod der og spekulerede på, hvad de skulle lave, og om der måske ville ske noget morsomt den dag, eller det ville blive en af de kedelige dage, hvor det ikke var til at finde på noget. Netop i det øjeblik blev lågen til Villa Villekulla åbnet, og en lille pige trådte ud. Det var den mærkeligste pige, Tommy og Annika nogensinde havde set, og det var Pippi Langstrømpe, der skulle ud og gå morgentur. Hun så ikke helt almindelig ud. Hendes hår havde samme farve som en gulerod og var flettet i 2 stramme fletninger, der strittede til hver sin side. Hendes næse havde samme facon som en meget lille kartoffel, og den var oversået med fregner. Under næsen sad en ualmindelig bred mund med friske hvide tænder. Hendes kjole var højst ejendommelig. Pippi havde selv syet den. Det var meningen, at den skulle have været blå, men det blå tøj slog ikke til, så Pippi blev nødt til at sy små røde stykker tøj på, hister her. På hendes lange, tynde ben sad et par lange strømper, den ene brun og den anden sort, og så havde hun et par sorte sko, der var præcis dobbelt så lange som hendes fødder. De sko havde hendes far købt til hende i Sydamerika, for at hun skulle have lidt at vokse i, og Pippi ville aldrig have andre. Men det, der især fik Tommy og Annika til at spærre øjnene op, var aben, der sad på den fremmede piges skulder. Det var en lille marrekat i blå bukser, gul jakke og hvid stråhat. Pippi gik hen ad gaden. Hun gik med det ene ben på fortovet og det andet i regnestenen. Tommy og Annika kiggede efter hende, så længe de kunne se hende. Lidt efter kom hun tilbage. Og nu gik hun baglæns, for så slap hun for at vende sig, når hun skulle hjem. Da hun var lige ud for Tommys og Annikas låge, stansede hun. Børnene betragtede hinanden i tavshed. Til sidst sagde Tommy: "Hvorfor gik du baglæns?" "Hvorfor jeg gik baglæns?" sagde Pippi. "Lever vi måske ikke i et frit land? Må man ikke gå, som man vil? Forresten kan jeg fortælle dig, at i Egypten går alle mennesker på den måde, og ingen synes, der er noget mærkeligt ved det." "Hvor ved du det fra?" spurgte Tommy. "Du har vel ikke været i Egypten?" "Har jeg ikke været i Egypten? Jo, det kan du bande på, jeg har. Jeg har været overalt på hele jordkloden og set meget mærkeligere ting end folk, der går baglæns. Jeg kan vide, hvad du vil sige, hvis jeg havde gået på hænderne, sådan som de gør i Bagindien." "Nu lyver du vist," sagde Tommy. Pippi tænkte sig lidt om. "Ja, du har ret," sagde hun bedrøvet. "Det er grimt at lyve," sagde Annika, som nu endelig vågede at lukke munden op. "Ja, det er meget grimt at lyve," sagde Pippi, endnu mere bedrøvet. "Men jeg glemmer det af og til, forstår du. Og hvordan kan du egentlig forlange, at et lille barn, som har en mor, der er en engel, og en far, der er negerkong, og som selv har sejlet på havet hele sit liv, skal kunne tale sandhed altid? Og forresten," sagde hun og strålede over hele sit fregnede ansigt, "kan jeg fortælle jer, at i Belgisk Kongo er der ikke et eneste menneske, der taler sandhed. De lyver dagen lang, begynder 7:00 om morgenen og fortsætter lige til solnedgang. Så hvis jeg skulle komme til at lyve en gang imellem, så må I prøve at tilgive mig og huske på, at det bare kommer af, at jeg har været lidt for længe i Belgisk Kongo. Vi kan vel være lige gode venner for det, ikke?" "Jo, naturligvis," sagde Tommy og fik pludselig en fornemmelse af, at det her nok ikke blev en af de kedelige dage. "Hvad skulle der forresten være i vejen for, at I spiste frokost hos mig?" spurgte Pippi. "Nej, det har du ret i," sagde Tommy. "Hvad skulle der være i vejen for det? Kom, så går vi." "Ja," sagde Annika, "nu med det samme." "Men først må jeg præsentere jer for hr. Nilsson," sagde Pippi, og den lille abe tog hatten af og hilste pænt. Og så gik de ind af Villa Villekullas faldefærdige havelåge og op ad den grusbelagte gang, der på begge sider var omgivet af gamle, mosgroede træer. Rigtig fine klatretræer, så det ud til. De kom til villaen og gik op på verandaen, der stod hesten og gumlede havre af en suppeterrin. "Hvorfor i alverden har du en hest på verandaen?" spurgte Tommy. Alle de heste, han kendte, stod i en stald. "Tja," sagde Pippi eftertænksomt. "I køkkenet ville han bare have været i vejen, og han føler sig ikke rigtig hjemme i dagligstuen." Tommy og Annika klappede hesten, og så fortsatte de ind i huset. Der var et køkken og en dagligstue og et soveværelse, men det så ud, som om Pippi havde glemt lørdagsrengøringen den uge. Tommy og Annika kiggede sig forsigtigt om for at se, om denne her negerkonge skulle sidde i en krog. De havde aldrig set en negerkonge i hele deres liv, men der var ingen far at se og heller ingen mor, og Annika spurgte bekymret: "Bor du her helt alene?" Nej," sagde Pippi. "Hr. Nilsson og hesten bor her jo også." "Jamen, jeg mener, har du ingen mor eller far her?" "Nej, ikke det mindste," sagde Pippi fornøjet. "Men hvem siger så, når du skal i seng om aftenen og sådan noget?" spurgte Annika.
Det gør jeg selv, sagde Pippi. Først siger jeg det en gang meget venligt, og hvis jeg så ikke adlyder, så siger jeg det en gang til meget bestemt, og hvis jeg alligevel ikke vil lystre, så vanker der klø, forstår I. Helt og holdent forstod at Tommy og Annika det nu ikke, men de syntes, det var en ganske god måde at ordne det på. Nu var de imidlertid kommet ud i køkkenet, og Pippi råbte, pandekager skal have laves, pandekager skal have bages, pandekager skal have smages, og så tog hun 3 æg og kastede dem højt op i luften. Et af æggene faldt ned i hovedet på hende og gik i stykker, så æggeblommen løb ned i øjnene, men de andre fangede hun behændigt i en kasserolle, hvor de blev kvæst. Jeg har altid hørt, at æggeblomme skal være så godt for håret, sagde Pippi og tørrede sine øjne. I skal se, det kommer nok til at vokse, så det knager. I Brasilien går alle mennesker forresten rundt med æg i håret, og derfor er der heller ingen, der er skaldet. Men der var engang en mand, der var så tosset, at han spiste sine æg i stedet for at smøre dem i håret. Han blev også ganske rigtig pilskaldet, og når han viste sig på gaden, blev der sådan en opstandelse, at politibilen måtte rykke ud. Mens Pippi talte, havde hun behændigt pillet æggeskallerne op af kasserollen. Nu tog hun en badebørste, der hang på væggen, og gav sig til at piske pandekagedej, så det stænkede til alle sider. Til sidst hældte hun det, der var tilbage, i en pande, der stod på komfuret. Da pandekagen var bagt på den ene side, kastede hun den halvvejs op mod loftet, så den vendte sig i luften og fangede den igen på panden. Og da den var færdig, kastede hun den tværs gennem køkkenet lige hen på den tallerken, der stod på bordet. Spis, råbte hun. Spis, før den bliver kold. Og Tommy og Annika spiste og syntes, det var en ualmindelig god pandekage. Bagefter gik de ind i dagligstuen. Der stod kun et eneste møbel. Det var et kæmpestort chatol med mange bitte små skuffer. Pippi åbnede skufferne og viste Tommy og Annika alle de skatte, hun opbevarede der. Der var sjældne fugleæg og mærkelige sneglehuse og sten. Der var små, fine æsker, smukke sølvspejle, perlehalsbånd og meget andet, som Pippi og hendes far havde købt på deres rejser rundt om i verden. Pippi forærede sine nye legekammerater hver en lille gave til erindring. Tommy fik en dolk med skinnende perlemorskaft, og Annika en lille æske med lyserøde sneglehuse på låget. Inden i æsken lå en ring med en grøn sten i. Måske I hellere skulle tage at gå hjem nu, sagde Pippi, så kan I komme tilbage i morgen, for hvis I ikke går hjem, så kan I jo ikke komme igen, og det ville være en skam. Det synes Tommy og Annika også, og så gik de hjem, forbi hesten, der havde spist al havren, og ud gennem lågen til Villa Villekulla. Herr Nilsson viftede med halen, da de gik.